I moved my studio down here, and I think about 4 months later, I saw that this place was for sale. And I was like, that's it, let's go. This is why I'm here. We just need to find some people that want to be a part of it. Jeg kendte jo huset fra gamle dage, ikke? Men han var altså fyldt med gamle biler og pisse lort over det hele. Og det så frygteligt ud, og det er ved at falde sammen det hele og alting. Så står der den der cykelkanadier og har købt det for 150.000. Og der tror jeg jo ikke sige, sikke noget lort, bare løb det ned. Så sagde jeg bare til hende, du er en modig dame, men jeg vil godt hjælpe dig, jeg vil med et eller andet. Jamen, det er jo frisk gjort. Det er jo kraftigt frisk gjort. I just came into this space and I felt like it had so much potential, but it was so filled with trash. Vi fyldte lige en enkelt trailer med affald, og så sagde jeg, at jeg kunne sagtens fortsætte ned, fordi jeg havde ikke ret meget ellers at lave, sådan, så det ville jeg meget gerne. Og det endte jo så med mine forældre og mig, vi begyndte fra den ene ende at tømme ud, og har nok været de første 100 gange på containerpladsen med affald. Det er et stort plus for byen, at der er nogen, der tager fat i det. Fordi vi har faktisk ingen steder i byen tilbage, sådan, hvor man offentligt kan samles. Der har været en træthed i nogle år i byen. Ja, der er sparket det. Der har været en træthed, ikke, hvor det har været lidt svært. En selvtilfredsstillelse. Nej, det vil jeg ikke engang kalde det for. Bare sådan lidt afmatning, hvor der ikke er den gejst, som der har været. Men det skal vi jo have gang i igen. It's something else, right? I know that every architect says that when they come in, they're like, whoa. Alle, der vil kunne mødes over en kop kaffe og ligesom sådan udvide sådan lidt. Hvem er vi, der bor her og sådan noget? Det synes jeg kunne være meget spændende. I think if you see something like this and you know that you have actually the ability to try to do something to help, I feel like you have the responsibility to at least try. Jeg håber, det kan give mine børn. Jeg håber, det kan give dem et samlingspunkt i byen med de andre børn og de andre unge mennesker. Det kunne så være noget cafémiljø og noget, som også kunne drives af frivillige. Der er jo mange på min alder, som er stillgångskonge, som gerne vil og kunne være med. And that's really what buildings are supposed to do. They're supposed to basically create a boundary for life. Og jeg tror rent faktisk, at det her sted vil komme til at binde os, der har været her hele livet, eller i hvert fald meget store dele af vores liv, også sammen med nogle af dem, som flytter hertil. I'm really proud of the fact that there's this trust and this belief from people in what we're doing, even though they see that it's not going to be done tomorrow. So for me, it was a very logical, okay, I'm coming here, I'm gonna help fundraise, I'm gonna help make this work, you know, I'm gonna come with some baked goods because that's just how I was raised, you know, there is no kommune in the US. You just roll your sleeves up, you call your neighbor, you make some lemonade stands and you start, you know, making it work.